gider tage med i munden, Storm. Om. Det er så lækkert, så man ved næsten ikke, hvad man skal gøre sig selv, vel? Om. Ja. Ja, det er loftet. Ja. Der kan vi sagtens op, hvis vi hjælper sig. Der er loft over det hele. Ja, der er hunden med, og det er ikke hunden, der skal have din mad, vel? Nej. Ej, Storm. Du må ikke give hunden dit mad, det vil jeg ikke have. Ja.